Puha, der er mange ansøgninger. Nå, lad os se, hvad har vi her? Ludvig Agerbæk Pedersen. Okay, gode sociale kompetencer, udadvendt, smilende, sødt menneske. Jamen, lad os se det. Åh, der er også en video her. Lad os prøve at se den. Det her er et råb om hjælp. Ah, tak. Det startede for cirka halvanden måned siden, da jeg kom hjem fra højskole. Hey. Unge mand! Få det op! Det starter om morgenen og... Ved du hvad, unge mand? Ved du hvad klokken er, hva'? Ej, mor, helt ærligt, men jeg gider ikke. Mor! Så bliver det ligesom bare... værre og værre, sådan hen ned igennem dagen. Ej, Ludvig, det har vi snakket om. Når man er voksen, så bor man for sig selv, og så kan man se sine venner, når de er færdige med studiet, hvis de har tid. Hvad er der, Ludvig? Ikke noget. Det er bare ikke det samme nu. Det er sådan... livsliden efter man er kommet hjem er bare... den er bare ikke, hvor den har været. Helt ærligt, Ludvig, det har vi snakket om, det der. Selvfølgelig kan du ikke have kredsene med. Du kan maks få 7 eller 8 kvadratmeter med dit budget. Og mor, det er fordi, vi har sådan en højskoledag med højskolevennerne, hvor vi... vi skal ud og kitesurfe og lave sport og sådan noget. Nej, helt ærligt, mor. Nu skal du høre efter. Nu skal du ud, og nu skal du... mor, kan jeg godt... du flytte hjemmefra. Kan jeg godt bare få en højskoleoprøvelse? Nu går du. Hej. Det er som om mine forældre bare ikke helt forstår det der med, hvor fedt det er at bo i sådan et fællesskab, hvor der er plads til andet end indkøb og regning og... ja. Helt ærligt, Ludvig, du bliver altså nødt til at lige give din chance. Du er snart 22 år, og du kan ikke bare blive ved med at bo sammen med en masse unge andre mennesker hele tiden og lave sjov og ballade. Ja, goddag. Er det dig, der skal bo her helt alene uden nogen venner? Ja, jo, måske. Det ved jeg ikke helt. Ja, altså, han er snart 22 år, så det vil mere være på tide. Men lad os begynde at kigge på det. Nå, okay, så er det her så gangkøkkenet? Ja, altså, du kommer jo til at bo her helt alene, uden nogen andre helt alene. Så det er jo ikke et gangkøkken, det er jo bare et helt normalt køkken. Men det er vel bare sådan, det er at skulle være voksen og studere og... ja, passe arbejde. Nå, okay. Ja. Jeg tror, jeg skal tisse. Så er der alt fritiden efter studie, som heller ikke er rar at skulle igennem. Kom så, venner! Det værste er næsten spilaftenerne. De kan virkelig føles lange og ensomme. Okay, så skal vi se her. Så siger vi kolibri til 3 fisk. Ja, det er 35! Nej. Fuck, mand. Jeg tænker, at der er kun 57 år, 7 timer og 47 sekunder, til jeg kan komme på plejehjem og få lov at være en del af bofællesskab igen. Så det glæder mig til. Så må jeg jo bare holde ud, ligesom alle andre.